Hey Leute, jetzt haben wir die dann Speed auf euer Miner. Das ist der Treasure Hunt Game. Ich glaube, die Schakott, die Mo, wenn ihr die haben Herr Trendy, was soll meine Hände hier auch ist, aber ich kann nicht sie rein. Hi! Ja. Ja, hat Dritten auch da. Ja. Da kommen die Optiker in mit Black Hole und nur Rebirth, ja. Da kommen die Optiker in Snow, da hört Black Hole den Go Optiker, ja, ich werfe. So, ja. Den werde ich sehen. Ja, wir sind richtig lang nede. Und, ja. Det var jeg lige Rebirth, så jeg har sådan lidt dårlige tools, så sådan lidt sådan her. Men ja. Så tror jeg ikke, jeg har andet at sige. Men jeg er så glad, fordi I har givet mig 60 subs. Det er altså vildt, at I har givet mig det. Kan du ikke se det lige om på tænge? Er det? Ja. Der kom, ja, jeg klikker sådan nogle ting her, og alt det andet. Så der sælger jeg, så går jeg lige herhen, miner med og sælger, går hen, upgrader, så kigger vi, så går vi ind, lærer til så kan vi købe en squid. Så ja. Så ja, det var nok næsten det for videoen. Den her video, det er hvor den kollapser, den her mine. Og det er så dejligt, fordi at... Ja. Så... Den lige kollapser ind og noget i videoen. Men ja... Hvis I må gerne se, hvad jeg hedder, og så skal vi være venner, for jeg vil gerne sige ja til det. Hvis I vil have det her. Mig som fælde, det vil være dejligt. Det er sjovt, så kan jeg komme ind og spille på min private bibliotek. Så ja, jeg tror simpelthen, at det var det for den her video. Håber I kunne lide den her video. Subscribe. Hej.